Goddag. Denne Disney-DVD må hverken brændes, skæres eller klippes i. Man må ikke tegne på den, og man må ikke brænde den over på andre kassetter eller på computer. Man må ikke downloade den, så ved I det. Velkommen til vores film, og have en hyggelig aften. Sådan får du god motion. Skål. Fraklip, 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 så er filmen slut.